to. Nå, hvis Frank, han var et møbel, hvorfor et møbel er Frank så? Jeg tror, det første, jeg kommer til at tænke på, det måske nok være en sovesofa. Det er sådan det. Og så har jeg også tænkt på, at måske kunne det være sådan et indbygget fjernsyn i. Jeg er ikke sikker, om der findes nogen, men der er måske en godt marked for det. Ja. Er du enig? Er du enig, Helle? Jeg tænker umiddelbart på en stol, og jeg ved ikke hvorfor. Nej. En spisestol. Og, men altså, den er, det er en, man kan altså, læne sig op af at finde støtte til, og så kan man jo pynte den på ikke for meget. Nej. Men altså, den er stabil og god. Sådan en fra IKEA, eller? Ja. Som man skal samle selv? Vi har sådan noget ude i Holby. Hvad hedder det? Vestergaard? Det Vester. Hed det i gamle dage. Det er et eller andet svensk møbler-agtigt. Det er også, det er oppe i en god plads her. Plads, vil jeg sige. Men det er ikke for at smykke meget ud. Måske sådan en vinger ting så. Ja. Mange tak. Velbekomme. Også lidt.